Hej og velkommen til den her spørgsmål og svar video nummer 2. Jeg hedder Søren, og jeg er dyrlæge, og jeg administrerer spørgdyrlægen.dk. Den her video den kommer til at handle om den nye hundelov. Eller det vil sige, det er i virkeligheden en gammel lov, der blot er udvidet. Jeg vil prøve at give et kort overblik over, hvad den indeholder og hvad den indebærer. Loven er udvidet sådan, at den nu omfatter 13 racer. Og kort fortalt, så betyder det blot, at de 13 racer, de er forbudt at eje, de er forbudt at sælge, og de er forbudt at modtage. Der hvor så begynder at blive kompliceret, det er, at der er lavet en overgangsordning. Og den er lavet sådan, at de mennesker, der allerede nu ejer en af de forbudte racer, ikke skal styrte ned til dyrlægen for at få hunden aflivet. Hvis man ejer en af de forbudte racer, så må man godt gå tur med den, men det skal blot være i en snor, der er under 2 meter lang. Den skal også have en forsvarlig lukket mundkurv på, som det hedder. Og så gælder det også for dyr i overgangsordningen, at de må ikke sælges eller gives videre. Man må godt lade andre i kortere perioder passe ens hund, for hvis man for eksempel skal på ferie. Det er ikke en overdragelse, men det skal være i kortere tid. I loven er der også lavet det, der hedder omvendt bevisførsel. Det vil så sige, at hvis man bliver bedt om det af politiet, så skal man selv føre bevis for, at hunden er en af de lovlige racer og ikke en af de ulovlige. Det gør man ved f.eks. at have stambord på hunden, eller ved at have hunden registreret i Dansk Hunderegister. Der er også lavet nogle specielle ordninger for registreret opdræt af racerne, men de er udløbet i dag i hvert fald, hvor jeg optager den her video, så de er ikke så relevante. Så er der desuden lavet en positiv liste med en række racer, som ligner nogle af de forbudte racer, men som faktisk ikke selv er forbudt. Det vil sige, at du skal prøve at undgå at gå i panik, hvis du går tur og møder en race, der måske kan ligne en af de forbudte racer. Den er ikke nødvendigvis forbudt af den årsag. Jeg har skrevet de 13 forbudte racer her nedenunder videoen, og hvis du har supplerende spørgsmål, så er du velkommen til at skrive dem her også, eller om på hjemmesiden spørgdyrlægen.dk. Tak fordi du kiggede med.